Hey, alle sammen. Det er fucking lortvejr. Det er fredag. Jeg skal til København her lige om lidt. Men Mathias og jeg, vi vil lige tage på Maggie. Not proud. Mega proud. Der er virkelig mange mennesker derinde. Skal vi se, om vi kan finde et andet sted? Hvad vil du fejre med? Hvad hedder det? Der er ikke rigtig andre. Der er jo ikke engang en Burger King her i Odense. Andet, hvis man skal gå sygt langt ud, så er vi nødt til at gå på Mac'en. Hvad fanden er det med mad, mand? Mumme i maven. Kæft, det er fedt vejr, mand. Nå, jeg har lige smuttet op for Mathias og dem. Og nu er på vej ned til banegården, for at se, om der snart kører et tog imod Københavnstrup. Så vi kommer over til min ven Nikolaj og få hygget. 209 kroner. Kræftet med dyrt. End når man tænker på, at jeg har wildcard. Så er vi på vej til København. Er vi i København om halvanden time, er det ikke cirka det, så halvanden time, siger vi bare. Vi ses der igen. Lad os lige se nogle billeder af tog, der kører. Hvor fuck jeg er henne. Lad os se, om vi kan finde min kammerat. Jeg føler, jeg har glemt et eller andet i toget eller et eller andet. Han er sikkert ikke kommet hernede eller sådan noget, så jeg skal gå hele vejen hjem til ham. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Finder vi ud af. Det er fandme godt, man har Google Maps, mand. Og GPS på sin fucking telefon, eller så vil jeg være fuldstændig lost. Jeg er fandme glad for, at lever i det her århundrede, eller år 10, jeg ved det faktisk, det er faktisk det år 10, år 1000, det siger jeg bare. Jeg er glad for, at jeg gør det, fordi jeg havde fandme ikke kunne finde rundt ellers, mand. Jeg skulle gå rundt og spørge folk, og kæft, hvor det var besværligt. Men vi skal lige hernede, og så om hjørnen, så er vi hjemme ved ham. Hej, hej. Hallo. Hallo. Vi har bestilt fireretters menu fra Just Eat. Så det, sådan har jeg ikke prøvet at få den før. Det bliver spændende. Det ser for meget flot ud, som det står der nu. Spændende. For satan, den er varm. Nu er vi nået til ret 2, som er... Hvad var det? Er det forårsruller, det her? Ja. Ja. Du skal huske, kan du tage et oplukker med til bajerne? Nå, der er friske forårsruller. Så tager vi pølsen her, dypper den i sovsen. Mumme. Nå, der er noget indeni.
kunne det næsten ikke stoppe. Men inde i en tøjbutik, der gik det galt. Og følgerne havde endte helt fatalt. Så en pige i at stille, og sagde det til butikken. Pigen svarede tilbage med en kniv lige i ryggen. Nej! Ja, så. Hvad sagde jeg, hvad? I win! Og jeg skal sove på sofaen nu. Nikolaj og jeg er hoppet i seng. Og det vil jeg også gøre nu. Så vi ses i morgen. Tak fordi I så med. Jeg håber, at I er med. Og så ses vi i morgen, som jeg lige sagde. Hej hej!